Amagermanden trådte sin teenage-sko på Vestamager, tæt på ungdomsklubben Nørre Minde. En del af den her ungdomsklub blev til banden Nørre Minderødderne, som senere blev til rockergruppen Bullshit. Det var ikke en rockergruppe, som Marcel Yssow Hansen havde lyst til at være en del af. Han ville have sit eget slæng. Et slæng, han kunne styre og kontrollere. Han fik dog også sin egen lille bande, som udover ham selv bestod af vennerne Michael, Tommy og Ole. Med denne her lille bande begyndte Marcel allerede i en ung alder at vise tegn på en ubehagelig, grænsesøgende adfærd. De startede ud med hærværk, biltyverier og tyverier og knallerter, men gik hurtigt over til indbrud. Tingene de stjal forsøgte de at afsætte hos hælere i lokalområdet på Vestamager. Marcel gik hele tiden længere og udfordrede skæbnen ved det her indbrud. Noget som kammeraterne ikke brød sig om og var bange for, men de turde ikke sige fra. Marcel havde ikke travlt med at komme ud af husene under indbruddene. Det startede med, at han ville drikke en øl i køkkenet. Derefter se, om han kunne lave en kop te. Han ville hele tiden se, om han kunne gå længere, uden at folk vågnede. Marcel havde ingen grænser. Eller det virkede i hvert fald som om, at grænserne hele tiden rykkede sig. Denne adfærd førte til, at Marcel gik ind i soveværelset til de sovende mennesker, og gik helt tæt på dem og stod ansigt til ansigt med dem. Nu havde Marcel den fuldkomne magt, og kunne i princippet gøre lige, hvad han vil med det sovende menneske. Hvis du ønsker at høre mere om Amagermandens angstprovokerende dobbeltliv, om seriemordere generelt, og om hvordan politiet efterforsker serieforbrydere, så kan du købe billet til mit foredrag her.